Velkommen til den video. Okay, i dag skal jeg sammen med Mathilde, og så er jeg fra klasse, og så skal jeg spille der på at køre sådan en farlig ting der. Og jeg skal på en stol, eller skal jeg ikke på mig. Og det er første gang, jeg skal op på den. Jeg nævner bare det første gang. Den sidste gang, jeg spillede, der skulle min mor, holde mig. Så ja, det er så farligt den her, men ja, jeg kommer nok i klub i aften. Hvad? Hvad? Ja, for helvede. Heller ikke. Det her, det kommer. Kom nu. Jeg er bange. I er sikker? Jeg tror faktisk, vi har sat her i 5 minutter, inden vi begyndte at filme. Og jo, hun er ikke engang, hun er nærmest ikke rørt. Ja, nu er der så gået 1 minut af videoen, faktisk. Kom så. Hvad? Kom nu. Hvad? Stil dig op på den, for helvede. Hun er på! Sorry, min hånd kom lige der. Jeg kører igennem der, fordi du kører galt. Jeg kører galt igennem det. Du må ikke bruge hænderne til at styre, så kan du ikke styre den. Hun gør det! Hvor det bare. Væk med dig, sgu. Mathilde, må du ikke komme på? Nå, sorry, det vidste jeg ikke. Det tror jeg godt, du måtte. Kæft, det er farligt. Nej. Jeg skal bare dreje rundt. Jubi, så kan jeg sikkert også. Ja. Hvis ikke jeg kan, så kan jeg nok også. Okay, slut den. Nå, det Okay. er en video. Ja, så skal du bare af. Så slutter vi Jeg siger det videoen. lige, mens jeg kører, ikke Okay. også? Ja, det må du så gerne. Det må så gerne være nu. Sig det. Ja, jeg skal bare dreje rundt imens. Nå, du har den her video også, så håber I vil like og subscribe. Og skål op, og ses i en anden video. Hej hej. Okay, vi ses.